Grunden til, at vi freder i Danmark, det er, at vi kan tage udgangspunkt i loven, og den siger, at man skal værne bygninger af arkitektonisk, kulturhistorisk eller miljømæssig værdi. Og det vil sige, at vi skal simpelthen passe på de bygninger, som har de værdier der. Og det er så de bedste bygninger, vi freder. Det er den bedste arkitektur, det er de bedste kulturhistoriske fortællinger, og det er de bedste bymiljøer, som vi freder. Det er jo bygningerne, der fortæller i historierne meget. Hvis man rejser rundt i verden, så er det jo tit bygningerne, som man tager ud for at se. Det er dem, der fortæller historierne. Hvis man tager til Paris, så går man i Eiffeltårnet, eller ud på Versailles. Hvis man tager til Rom, så tager man til Colosseum ind og får historien om gladiatorerne. Ligesådan så er fredningerne i Danmark jo, det er historierne om det liv, der er blevet levet i Danmark. Og grunden til, at vi freder det er selvfølgelig for at bringe de historier videre ind i fremtiden. Jeg vil faktisk sige, at fredning det er en disciplin for fremtiden. Altså man tænker tit på fredning som noget fortidigt, men fredning er faktisk for fremtiden. Altså oprindeligt så var det monumenterne, man fredede tilbage i 1918, da loven blev vedtaget. Men i dag, der ser man bredt på samfundsudviklingen. Det står direkte i loven, det er det, vi skal. Og derfor så ser vi på både kongeslottene og de mere almindelige bygninger. Vi ser også på, for eksempel her, hvor vi sidder på Københavns Hovedbanegård, de store trafikanlæg osv. Så der er sådan set ingen grænser for, hvad vi kan frede i det byggede miljø. Vi har også lige fået, med den nye lov, der blev vedtaget sidste år, har vi fået mulighed for at frede landskabsarkitektoniske værker. Det er en helt ny disciplin for os, hvor vi skal ind og kigge på landskabsarkitektur som fredning. Og det er ikke det samme som naturfredning, det er landskaber, som er arkitektonisk bearbejdet. Den fredning, som jeg er allermest glad for af nyere dato, det er Bispebjerg Hospital. Det er jo et sted, der skal ombygges i forbindelse med de nye hospitaler, der skal laves. Og de har fået et milliardbeløb til at bygge nyt. Alligevel er de gået ind i en fredning af det gamle hospital derude. Og det synes jeg er en fantastisk god historie for fredningen, fordi selvom det derude jo handler om liv og død, og tingene skal fungere helt optimalt, så har man altså ment, at man godt kunne gå ind i en fredning af de gamle bygninger derude. Vi freder mange forskellige typer bygninger i Danmark. Vi har fredet fyr, for eksempel Anholt Fyr er fredet. Vi har fredet industribygninger, som for nylig hele Carlsberg-området er fredet som industriminde. Vi har fredet moderne ting som Nationalbanken, som er vores yngste fredning. Netop for at vise bredden, så kan jeg fortælle, at vi også for nylig har fredet nogle gårdlokummer inde i Krystalgade. Nogle gårdlokummer, som lå tilbage fra før man fik toiletter i almindelige beboelsesbygninger i København. Så har vi fredet sådan noget som Vikingeskibshallen nede i Roskilde, som jo er en betonbygning. Vi har fredet også Arne Jacobsens Kystvejens tankstation. Den rigtig flotte tankstation, som står ude på Kystvejen. Så har vi fredet for ganske nylig LO-højskolen oppe i Helsingør. Vi har også fredet sportsanlæg, for eksempel Clemmensens Kildeskovhal ude i Gentofte, en svømmehal og idrætshal. Kulturstyrelsen vil meget gerne have, at ejerne ser os som en samarbejdspartner, som er god at gå i dialog med. Vi har jo nogle dygtige arkitekter ansat, som ved rigtig meget om, hvordan man restaurerer sin bygning. Så hvis man kommer i tidlig dialog med Kulturstyrelsen, så kan man faktisk få meget ud af det samarbejde og få nogle retningslinjer for, hvordan man kan udvikle sin bygning.